navn til et udtryk. Det kommer og betyder noget helt andet. Eft, mand. Ser ham over ved træet. Søde. Åh, der er en sydvest, 145 eller sådan noget, den stil. Ja. Så skal jeg ikke imod bare tage ham. Nakket ham, eller hvad hedder det, tagget ham? Downet ham, hvad hedder det? Over ved træet? Over ved, ja, ham sydøst.